Hej, så er jeg her igen, Jakob Mikkelsen fra Govi Kropsterapi. Øhm, Jeg opererer lidt med at skabe nogle små informationsvideoer, som har relation til mit arbejde som kropsterapeut igennem nu efterhånden knap 35 år. Ja, jeg har egentlig mange ting på hjertet, men i dag har jeg lavet en lille slice her med lidt tekst også, så du som lytter og observatør kan følge en lille smule med. Skriftligt også, fordi det måske kan være en lille smule svært tilgængeligt, det ved jeg ikke, men ja, i hvert fald er der lidt at læne sig op af her. Det jeg vil tale om i dag, det er det jeg kalder for stilheden i en behandling. Jeg har nogle udsagn, som I kan se her først, at der står stilhed er en observation af neutralitet inden i en aktivitet. Når vi bevæger os, så er der en form for årsag til bevægelse. Det kan enten fordi vi ønsker at flytte os, men det kan også fordi det er nødvendigt for os at flytte os eller bevæge os. Og at vi jo ikke kommer ret langt i livet, hvis vi bare forholder os stille, altså uden bevægelse. Så meget af vores bevægelse, faktisk langt det meste af vores bevægelse, er animeret af behov for bevægelse af enten den ene eller anden årsag, fordi vi skal udføre noget, vi skal lave noget, vi har vores arbejde osv. Så vi bevæger os, og derfor har vi en krop, der egentlig er skabt til bevægelse. Men når man behandler noget, altså hvis folk kommer til mig, fordi at smerter, ubehag, skavanker af en eller anden art, så er det tit fordi noget er låst fast i vævet, og for at finde frem til det der låst fast, så skal jeg i hvert fald, når jeg behandler, helst evne at blive selv meget stille for at blive meget observant. Og selvom man ligger stille på min briks, så ligger den her latente årsag at finde i, hvordan jeg er i stand til at kunne observere det i vævet, i pågældende menneske. Og så jeg vælger stilhed. Jeg vælger at blive stille for at kunne blive observant nok til at kunne forstå nogle af de årsager til ubehag, der er opstået i vævet. Og det er altid kun selvfølgelig en midlertidig tilstand. Det er ikke en tilstand, jeg forbliver i. Og jeg tror også, det er vigtigt, at når jeg så ligesom kommer frem til noget, så der også er en kommunikation. I hvert fald opdaget, at det er vigtigt, at jeg sammen med min klient deler, hvad jeg ligesom opdager og finder ud af, fordi at jo bedre min klient er med på den og forstår, hvad det er, jeg gør, hvorfor jeg gør det osv., jo mere spiller tingene egentlig sammen. Man kan sige, at når en kommer, og noget gør ondt, eller hvad det nu er, så man ikke nødvendigvis ved, jo, hvis man er faldet på cyklen, så ved man måske, hvorfor man har ondt, men mange smerter, meget ubehag er ret diffus, hvorfor man har det. Og netop det her, at hjernen har det her ønske om altid at forstå, hvad det er. Og det der at forstå, det kræver faktisk observation, og observation kræver en stilhed for at kunne observere. Så jeg har et udsagn også, at stilhed er der, hvor der ikke er nogen dualitet, men hvor det samtidig, men det er samtidig et sted, hvor der ikke er individualitet. Og hvad betyder det så? Det er sådan en form for pladsen mellem det ene og det andet. Vi tænker over, hvorfor har jeg ondt, for eksempel, ikke? Og ønsker at finde ud af, hvorfor jeg har det. Så jeg ved, jeg har det, det er den ene ting. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg har fået det, det er den anden ting. Og det, der ligger inde imellem der, det er der, hvor det observante har sin værdi. Fordi de to yderpunkter af det egentlig hænger sammen med det, der ligger som er det ubekendte inde i midten der. Så det har ikke noget med individet, jo det har noget med individet at gøre, men det er ikke noget med
individualitet at gøre. Og det er heller ikke noget med noget dualt at gøre. Det har noget at gøre med, hvad det binder enderne sammen. Og det kan måske lyde lidt diffust, det jeg fortæller her, men det er faktisk heller ikke altid så nemt egentlig at illustrere. Men en af de ting, der har hjulpet mig meget med at træne evnen til at være observant, altså at være stille, er træningen i Tai Chi. Det har trænet lige så længe, som jeg har været behandler, og derfor går de to ting meget i hånd i hånd. Tai Chi er jo en træningsform, som, hvis man kender til det, er meget rolig, langsom og meget flydende bevægelse. Jeg kan ikke lige vise det her på den lille bitte skærm. Men der lytter man til sig selv i hele tiden, mens man bevæger sig. Man undersøger, om jeg har min balance, om jeg er til stede, om jeg er der, hvor jeg skal være i hvert lille moment af en bevægelse. Og samtidig er det lidt det, som er det prøver på at bringe med over i det behandlingsmæssige, at lytte til det, som vævet kan fortælle. Og vævet giver mest information, jo mere stille jeg er til stede som behandler. Derfor tror jeg også, at det der kan hjælpe folk bedst, når man skal have fat i det at gøre noget selv, kræver noget af det samme. Jo mere stille jeg kan blive, og faktisk lytte og have interesse og være nysgerrig med et lyttende, observant sind til det, der er smertefuldt, det der er ubehag, jo bedre og nemmere kommer jeg også i kontakt med det. Og så det der med, at vi altid har et ønske om, at det skal forsvinde, det ønske står tit i vejen for løsningen. Og det lyder måske mærkeligt, det jeg siger, men det er faktisk det at være med det, og tillade det at være, der gør, at det der er, mister, hvis man kunne sige det sådan, interessen for at være der. Altså smerte for eksempel. Ikke? Hvis jeg fokuserer på det, der ligger inde i smerten, hvis forestillet smerten er en rund cirkel, og jeg fokuserer på centret af cirklen, og prøver at bevare mit fokus på centret af cirklen, så fordi jeg er så observant på centret af cirklen, så kan jeg faktisk ikke observere smerten imens. Så det er sådan en underlig paradoks, at indehold i smerte er der muligheden eller evnen for det modsatte, nemlig nul smerte. Men det har meget at gøre med observansen. Ligesom man siger, at hjernen skaber impulsen til at sende signal om smerte, så er det også det samme, vi benytter os, når vi prøver at gøre hjernen neutral, observant. Og når den er det, så sender den ikke signal om smerte. Og det er der i essensen af værdien af stilhed rent faktisk er til stede. Ja, det var sådan set måske det, jeg lige ville prøve at dele med jer. Jeg håber, I har måske har mulighed for at læse her undervejs, så ellers kan du vende tilbage til videoen. Men ja, lidt svært måske både forklare, måske også at få fat i helt. Men i hvert fald, det er sådan en af de ting, der beskæftiger mig i min forståelse af det at have en opgave som behandle folk med smerte, folk med ubehag. Så det ønsker jeg lige at dele med dig her i dag. Er du mere nysgerrig, så kontakt mig på min telefon 23 95 20 75 eller per mail kobi, det er KOBI, @kobi.dk. Jeg siger tak, fordi du lyttede med, og have det godt derude. Ja, tak for nu.